Selvom vi stadig står med det ene ben i covid-19-pandemien, så er vi på vej ud af krisen, og der er nu fuld fart på verdensøkonomien. Mange lande er støttet af en voldsomt ekspansiv finans- og pengepolitik, og husholdningerne viser i stigende grad villighed til at forbruge af den ekstra opsparing, der er bygget op hen over krisen. Faktisk er efterspørgselen så kraftig, at store dele af erhvervslivet ikke kan følge med. Det betyder også, at vi ser klare tegn på inflation. Råvarepriserne er steget betydeligt i år. Virksomhederne melder om kraftigt stigende inputpriser og forsinkelser i forhold til underleverandørerne. I USA er forbrugerprisinflationen målt ved CPI netop brudt op gennem 4%. I Tyskland er inflationen 2,5%, og der er forventninger herom, at inflationen kommer op på 4% senere i år. Vi skal langt tilbage for at finde noget tilsvarende. Centralbankerne regner med, at der i høj grad er tale om midlertidige inflationsfænomener knyttet til genåbningen af vores økonomier. Vi regner også selv med, at inflationen kommer ned igen ind i 2022, men vi har bevæget os fra en verden med risiko for deflation til en verden, hvor risikoen er inflation. Finansmarkederne har for længst reageret på de stærke vækst- og inflationstendenser. Det globale aktiemarked ligger 11% højere målt i danske kroner end ved årsskiftet, og de lange obligationsrenter er steget. Vi fik en korrektion i aktierne tilbage i maj, netop på frygten for stigende inflation, men aktiemarkedet er kommet tilbage og ligger nær årets top. Det gælder også danske aktier, der er steget over 10% i år. Vi ser en trend mod fortsat stigende aktier. Selvom renterne er steget, er niveauerne globalt set stadig meget lave. Det vigtigste er, at indtjeningsperspektiverne tegner sig stadig bedre. Den forventede indtjeningsvækst i f.eks. amerikanske S&P 500 ligger nu på 33% for i år og 15% til næste år. Det påvirker og vil påvirke aktiemarkedet positivt. Small cap og value aktier er blandt de dele af aktiemarkederne, der har givet de bedste afkast i år. Vi tror, at disse tendenser fortsætter. Hvis renteniveauet begynder at trække yderligere i vejret, er det også de områder, som vi forventer, vil være bedst i stand til at modstå stigende renter.